Goddag alle sammen, velkommen til. Jeg besluttede mig for, i stedet for kun at lave Zipper, så gør jeg ligesom GXP Game, og også lave Tech.dk. Jeg tror bare, jeg kalder mit for udstyr, eller sådan noget. Et eller andet mærkeligt. Jeg vil preview min gaming keypad. Har en rimelig lang ledning. Det første, jeg lagde mærke til med ledningen, det var, at det er guldet og spæstik. Det gør ikke sådan specielt meget, det guld. Selvfølgelig er det jo lidt blær, at du har sådan guld og spæstik. Så er det sådan noget lækker stof. I kan se detaljerne i stoffet der. Som beskytter kablet. Godt nok. Kablet går ind her. Det er den, hvor makroen sidder. Og det her er en Razer Gaming Keypad Nostorma. Razer Nostorma Gaming Keypad. Og her har man en makro og nogle hvad fanden er det? Jo, Quick Selections. Det jeg synes de godt kunne have bedre, det var ligesom at rykke den af Quick Selections. Fordi at min hånd sidder pænt dårligt, når det er. Jeg tager det dårligt med hånden, når jeg skal rulle rundt. Så nogle gange så skubber jeg bare lige herpå. Der kan jeg også tage den op og ned og tilbage. Så er der dem her. Den ene lyser, når den er i computeren. Den lyser hele tiden, og hvis du klikker over på, jeg ser herinde, den lille kontakt der. Lige når den sidder over på ingen lys. Og der tænder tasterne og sådan noget, og det her blå rundt om scrollhjulet tænder også. Og så der er lys i den hele, for det er meget fedt, hvis du skal sidde og game midt om natten eller et eller andet. Der er håndrest, der er der på alle gaming keypads, tror jeg. Det er ikke automat, men dog synes jeg alligevel, den er rigtig rar at røre ved, fordi der er sådan noget gummibelagt belæggelse på tasterne. Quick Selection her, det er sådan noget børstet plastik af den her. Det andet, det er sådan noget meget robust plastik. Jeg synes, det ville være mere fedt, hvis jeg lader den i jern. Også fordi den er meget let. Jeg synes ikke, sådan en gamingudstyr skal være sådan meget let. Men når det sådan er sådan DualShock 3, 6 Aces til PlayStation, så må man selvfølgelig godt være let. Eller en iPhone-oplader. Lige før iPhone-opladeren vejer mere end den her. Men der er nogle pile her på. De forreste, hvor der er WASD og scrollhjul. Det var også en af de ting, jeg lod meget mærke til. Det er, at der er scrollhjul. Som er rigtig rart bare at sidde byer rundt på. Makroen kan du sætte til noget inde i menuen. Det er vist noget program, du skal hen, tror jeg. Jeg har ikke lige fået taget mig tid til det. Jeg har bare sat den til at spille normalt. Knapperne er svære at få op, og det gør ondt, synes jeg, hvis jeg skal prøve. Så det vil jeg ikke gøre, men jeg har dog fået noget ned i, så jeg skal lige have den renset. Altså, jeg vil sige det sådan her, at du får brug for udstyr, hvis du skal tage en taste op. Sådan er en taste ud, når den er kommet op. Så er neonlyset nede i. Nå, jeg vil lige sætte den på plads igen. Men rigtig lækkert at røre ved den her makroknap. Jeg kan rigtig godt lide den, og især hvis jeg sidder og spiller, så kan jeg godt bare sådan sidde og trykke på den. Jeg aner ikke hvorfor. Space har du hernede. Det går også rigtig godt i hånden, når du skal hoppe. Den her igen, synes jeg godt, du kunne lade den bedre. Og den kan ikke engang trykkes ind. Scrollhjulet kan du godt trykke ned, som på en almindelig. Men hvis jeg skulle noget, så skulle jeg programmere den sådan, så at der var højre og venstre klik på den.
højre og venstre. Højre, venstre, og der er en lille pil derinde, jeg ved ikke lige helt hvorfor. Men sådan så jeg faktisk også havde en mus i den, næsten, og så at jeg kunne køre den rundt. Og ellers så bare, at jeg kunne køre den rundt her, scrollhjulet herinde, og det her var venstre klik, og så at jeg måske satte 10 til at være højre klik, eller omvendt 10 venstre den her klik, og 10 den sidder her. Der er tal på, der er 01, 02, 03, 04, 05. 06, 07, 08, 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Det vil sige, der er også 15 uprogrammerede knapper. Dog tror jeg godt, du kan programmere nogle af dem. Det er derfor, jeg lige sagde, at jeg måske vil programmere 10. Og så er det den her, du kan programmere. Og så kan du programmere den her scrollhjul. Og sådan så det er i stedet for normal scroll, at du sådan kører rundt i nogle selections. Så der på min computer har jeg sådan en sidebar, der kan komme ud. Kan jeg sikkert godt programmere den til, når jeg gør det her, så kommer den ud, og så kan jeg vælge nogle bestemte ting, og så klikke den ind, når jeg har den. Men, ret lækkert design. Kunne godt være bedre i selection der. Jeg synes stadig godt, at den her kunne være hævet lidt, fordi jeg synes, du har den meget lavt nede. Men ja, lækkert design, lækker kabel her, synes jeg er rigtig lækkert. Lækkert, at det også er guld USB, de der. Og jeg synes bare, det er et rigtig lækkert design, eller rigtig lækker gaming keypad det her. Men ja, sådan på en nyttighedsskala, fra 0 til 10, vil jeg sige, den ligger på 8,5. Fordi den fylder godt nok en del. Og den er heller ikke helt hent her. På en brugervenlig skala vil jeg sige, at den ligger 5, fordi jeg har prøvet meget bedre, men jeg har også prøvet meget værre. På en blær skala synes jeg faktisk, at den ligger på 9,5, fordi jeg synes, den er ret blæret. Og især hvis jeg sidder med mine venner, og strømmen går, og vi har brug for lys, tænder jeg den, sidder bare gamer der. Det skete, det er ikke engang sket nu, men hvis det sker, så er det det, jeg tænker mig at gøre. Måske hvis det lyder som om, det var sket før. Hvad skal jeg sige om? Altså, hvis du egentlig har en sådan lidt stor hånd, vil jeg faktisk gerne anbefale den til dig, fordi jeg så har kæmpet noget det hele ud. Jeg kan sagtens nå den hele ud. Jeg synes bare, den er mærkelig at røbe, når det er min. Tommeltøjet ikke er længere. Hvis du har meget små hænder, vil jeg anbefale at finde en anden. Men hvis du har en ubeskrivelig lang hånd, eller har hænder som hæmorider, vil jeg ikke anbefale den. Fordi hvis du har en ubeskrivelig lang hånd, så vil din finger gå ud over, og så vil den være helt mærkelig at klikke på. Og hvis du bare har hænder som hæmorider, så synes jeg bare, at du skal kontakte en læge med det samme, ikke? Fordi så er der et eller andet, der er meget mærkeligt der. Men ja, det var et lille preview af den. Kan godt sidde med mange af knapperne bare sådan, uden rigtig at have den sted. Det kan jeg godt bare finde på lige at tage den, så røbe den her lille makroknap. Den er så lækker, synes jeg. Mærk. Ja, tryk på den. Tryk. Jeg synes, den er lækker. Hvad synes du? Okay. Nå, alle sammen. Vi ses til næste gang. Farvel.